lige stønne, Gizmo, mand. Nej, stop med det der. Ja, stop med det der, Kasper. Det er fandme klamt. Kæft, det er kedeligt herinde. Shit! Det er kedeligt herinde. Yep, det er kedeligt herinde. Gizmo, det er dig, der trækker vejret. Det gør folk, Kasper. Så er der vejr! Okay, så har jeg lige lavet en bil til dig, du skal prøve at køre. Har du lavet en bil til dig? Er der vand i banen, Steffen? Ja. Hvad siger du? Er der vand i banen? Øj. Der er ingen vand, nej. Det kan vi lave. Så laver vi en luftbåd, hvad det hedder. Ja, en luftballon. Ja. Nå, endnu en sidste luftballon. Kan vi arbejde sammen herinde? Ja, vi kan dem så. Åh, hvor er du dejlig, Kasper. Well, well. Hvad fanden skete der, hvor blev han af? Kan luftbåden det, hva'? Sådan, skal jeg lave et eller andet til båden? Ja. Men hvad? Hvor stor skal båden være? Meget stor. Meget stor? Mucho, mucho grande. Og du må ikke lige flytte på den, Gizmo. Gizmo, stop! Gizmo, sæt den! Sæt den fra dig! Det lyder sådan. Han er sænket nu. Fuck, nogle store pikke! Hvad gør du? Kan du flyve på den der pikke? Bruger du ikke et helt rør, og så bruger den der funktion, der hedder stacker, hvis du skal lave et langt rør? Det her er meget bedre. Det er mere personligt. Jo. Sådan, så prøver vi den. Lige gå ned og tryk på. Hvad er min thruster sat til? Hvad skal jeg gå ned og trykke på, siger du? Hvor er en top spiral? Lift arrow. Er det et job? Au! Nadadad, ey! Hvem er det, der har sat bumser på min? Jesper. Mangler i hvert fald jul nu. Så trækker din køretøj ned i jorden. Det danser samba. La cucaracha, la cucaracha. Skal vi lave en penisbil? Kan vi prøve det, Steffen? Ja. Okay. Ja, det kan vi. Der er våbenbilde op på selve blokken der. Jeg starter med. Så skal vi have fat i nogle kugler. Ja, det var en god idé. Ja, den er der. Whoa. What the fuck? Jeg har lige bygget den her, nogen skal prøve den. Har du en idé eller hvad, siden du tager den der frem? Er det sjovt det her, hva'? Er det sjovt, drenge og George mor af jer? Du sagde, vi skulle lave en Nå penis. Ja, der er kugler sgu da her. Er det sjovt det her, hva'? Er det sjovt det her? Nu ryger jeg ud over det hele. Nå okay, jeg tror det var meningen, du ville hænge den ind lidt lavere end den anden. Det er sådan Søren tænker. Han sidder og kigger ned, mens han tegner. Okay, den er i hvert fald blevet GRDK-farve nu. Hvad så, hvis det ikke helt? Det ser jo ikke godt ud, det her. Ej, den er lige uforstået. De der er nogle bedre kugler. De er sådan lidt mere... De er sådan lidt mere sci-fi. Kan vi lige putte en eller anden småting ind i den her? Bare lige en lille bit ting, der gemmer sig inde bagved, som jeg kan sætte noget fast på derinde. Jamen, den her, den tror jeg er bedre. Det tror jeg, vi kan få hovedet på. Det er da også bedst af os alle sammen. Prøv lige at passe på, hvor jeg skubber til mig. Den er sgu meget god, er den ikke sådan? Det kan også være en ordentlig bil, som vi alle sammen kan sidde jamen i. Der kan man jo sætte en dut på. Så det er sådan, inden du sætter den her på. Prøv lige at flytte den der. Den er alt for stor, den der. Ej, mand. Hvordan har du gjort det? Jeg har brugt sådan en sprøjt. Du bare... Kasper, skal du være med til at lege med dukker? Det lyder forkert. Jamen, jeg skyder dem alle sammen væk. Hvad med at skyde mine dukker? Hey, Steffen? Ja? Kan du lige gå derover og tage en soda ind over? Hvor? Jeg er bag dig. Nej, sodavand. Lol. Så får man bare sådan en slag ind i fjeset. Hov. Ah, hvor kunne jeg godt lige bruge noget så der, mand. Men så kører det for dig. Nej, ikke helt. Ja, det kan jeg se. Den prøver virkelig på det. Ja. Altså, så er når du bare er dybt koncentreret. Jeg har ikke fundet til at virke. Jeg tror, too, det er noget med vægt, som du siger, der er problemet. Ja. 3. Er klar? Ja. 2. 1. Go. Go. Ej, kan vi ikke sætte et sæde på den? Det kan vi sikkert godt. Åh.
Jeg har bygget den oven i dig. Garanterer lige tage den op her. Der hænger bare sådan noget efter den. Vi kan lave en snor med et sæde på, som så bliver Rapidino! Altså, jeg står ovenpå den nu. Ja, det kunne du tænke dig. Jamen, der skulle gerne være et sæde. Vi skal lige have enten svejsen sæde på, eller et eller andet. Ja, jeg står ovenpå den nu, da. Ja, ja, men du bliver ikke siddende, hvis det er, at den bliver fyret. Okay. What the fuck? Nej, hvem pillede ved den tårn? What the fuck? Ja, der var connection problems. Jeg har fjernet den igen. Den begyndte at fuck, fordi der var en eller anden, der pillede ved den. Hvad? Hvorfor fjerner du den hele tiden? Den er offentlig. Er det ikke der, der laver de der raket nogen? Jo, det er fordi, der var en, der fjernede den. Det er for reloaden. Nej, hvem trykker du sende afsted nu? Smolf, nej tak. Jeg låser lige raketten for det så. Ja, god idé. Sædet rundt. Jeg har låst raketten, du kunne bare svejse ind på. Jeg vil sidde sådan en anden. Okay, mit sæde vender vist modsat. Nej, jeg vender rigtigt. Ja, den vender rigtigt. Har du svejst det på? Nej! Hvad fanden laver du? Nej, nej. Hvem var det? Lav en ny stol, så den er stok. Nej, den kom ud. Ja, det er forsvundet der. Jamen, for fuck's sake, man. Ja, og så husk at unstok dem. Sådan. Jeg har svejst alle stolene fast. Har du? Ja. Sådan der. Jeg er også klar. Jeg har unfreeze det hele, Steffen. Er dit unfreeze? Det ved jeg ikke. Du skal lige unfreeze den, Steffen. Ah, du freeze den slet ikke. Jeg svejste den. Ja, du svejsede. Super, vi er klar til affyring. Vi er klar. Jeg tryk på knappen. Ja tak, Søren. Du må trykke den røde homme. Den røde? Ja, så skal du trykke på den grønne først, og så den røde. 3, 2, 1. Wow! Baby! To infinity and beyond! Vi dør, når vi rammer loftet. Nej. Nå, jeg er ude af raketten fra. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg bailer! Hej! Jeg bailer sgu ikke, jeg tager hele rejsen. Den er bare fløjt ud af mappen. Well, hvor fanden er jeg henne nu? Det ved jeg ikke. Jeg har trykket på V for at falde af sig selv, fordi så ryger jeg ind på banen. Jamen, jeg var henne på det. Det var helt sort rundt om mig. Vi kan også bygge hernede. Hvor er du henne? Prøv at synge under jorden. Kig den vej her, så synge under jorden. Ja. Det stykke hernede. Kan man gå derned? Ja, det, så er det der, man ser stor ud, når de andre de er oppe ovenpå dig. Nå. Så nu flyver du rundt ud i horisonten som en kæmpe stor en. Fuck, hvor genialt. Jeg tager hen til det der Flatty Wood. Jeg tager hen til en dagsrejse. Altså, for mig så er det der bare en error. Er det? Ja. Hvad døde du af? Ham der, Kevin Drago. Ham der. Han skyder bare lige, så du er ops på det. Please let people build you, fucking retard. Så har du lige løsnet den ind. Du har lige sat den der op foran, så løsner du den ind. Nej, det var med vilje. Det var fordi den der, den sad skæv på. Så blev nødt til at trykke R for at for at få den til at rette op. Hvad er du ved at bygge en dildo? Hvorfor fanden spawner den helt derhenne? Gør du pejt? Jeg ved ikke, hvad jeg bygger. Det må se mig. Hvad fanden laver du? What the hell? Hvordan gør man det? Den var inde under weapons og vapes. Nu kan jeg jo ikke se, hvad jeg laver. Der var det der røg inde foran. Så kan jeg fange dem. Du skal fange dem. Er du okay? Ja. Du skal fange dem. Jeg må se det røg, jeg laver der oppe i toppen. Hvad fanden? Ups. Det er sådan en resizer. det ligner, jamen det ligner lige, den lige har sagt, det Ej, jeg ved døden, der lækker! Der har været for meget tryk på indeni. Nej, hvor ser det godt ud, man. Hey, du skal ikke. Undskyld. Jeg kan ikke styre sådan en stor hjemme. Fuck, der er mange flere options inde på Q, end der er på den server, vi plejer at spille på. Ja, det er sgu så. Prøv lige at se den. Hvad fanden er det, jeg har lavet? Se Kasper, når jeg står herinde i glasset. Hvor er du henne? Du er der. Hvor så her. Nej! Nej, det døde du sgu af, undskyld. God dang it, man. Jeg lige prøver at få. Du ikke låst fast.
Jeg troede lige, jeg ville puffe til dig. Ej, den er ikke stærk nok, den thrust, den har jeg. Jo. Den kan lidt. Gør du sidelæns? Se den her. Kenya. Kan jeg sætte den her? Kenya. Kan jeg sætte den her? Kenya. Hvad fanden er det, du har bygget? Nej, hvad hedder det? Er det lige en tynde med hjul eller et eller andet? Det var ikke særlig praktisk for ui. Nej. Så står den bare på maven. Hvad laver du? Hov. Det var ikke meningen. Nå. Så kører vi en Kasper. Hvor kører vi hen? Nej! Kan du styre den? Nej. Kom frem og tilbage. Fuck, den er fed, mand. Og der flyvehopper alt muligt her. Det er sgu da meget cool. Åh! Oh, så bliver jeg sgu sendt afsted.